Drengene! 130! Drengene! Hvad fanden skulle Katrine ikke have med en anden i går? Hvor? Fucking luder! Og man er ikke bange for at give et motiverende klap på skulderen for at hjælpe hinanden videre. Kom nu for helvede, mand! Ja! Luder! I det andet hjørne af ringen, der løser man problemerne på en lidt anden facon. Og jeg er faktisk lidt nede, fordi der var ikke flere rosiner, der kom til mig. Så irriterende, når der ikke er rosiner, det der kommer til. Så jeg lægger hele min dag. Hele min dag er udlagt, så. Okay, det er fint eksempel. Og her er man ikke vejen for at give lidt berøring, hvor man føler sig bedre. Vi tager lidt gruppe før. Det er dejligt. Ja. Det er bedre. Ja, man får en meget højere kras. Ja, når man køber et ophold på Ore til mange tusind kroner og en vej på over 4,5 måneder, så kunne det måske